Bare nu din dag og spille noget bold, bare roligt. Og taget mig af den, den er slut. Ej, hvor sindssygt, mand. Hvor sygt, mand. Ej, hvor nice, hans far fra Jamaica. Det er godt, den siger lidt lyd nu. Hej, Buddy. Hej. Kom. Skal du komme ud og få lidt græs? Hej, der. Gitte, Ja. så skrev han sådan der, fordi bare fra slutningen, så skrev jeg bare undskyld. Ja. Så skriver de sådan der, de må hermed frikendt fra LTF Familia FFFF BGP. Godt, den er færdig. Bare nyd din dag. Det er altså noget